Velkommen til Albatros Big Five Camp. På denne eksklusive safari-rejse bor vi på Wildside Safari Camp midt i Intabeni-vildtreservatet ved foden af Intabeni-monolitten. Vi har campen helt for os selv, og vildtet er lige uden for døren. Når vi tager på en af de daglige safarier, vil den danske rejseleder fortælle om dyrene og naturen i Intabeni. Vi bevæger os rundt i Big Five-området og vil komme helt tæt på dyrene. Her får vi et unikt indblik i deres naturlige omgivelser. I Intabeni har vi alt, hvad vi drømmer om. Den fantastiske natur byder på talrige floder, bække og vådområder. Intabeni er malariafrit og er derfor perfekt sted for en familierejse. Når dagen går på held, kører vi tilbage mod campen. Her spiser vi sammen og snakker om dagens mange safari-oplevelser. Læs mere på albatrostravel.dk.